Den 49-årige kvinde Tove Carlsen har i dag besluttet sig sammen med sin kæreste Lars at tage til parterapi, da der er nogle problemer i deres forhold, som ikke helt fungerer. Ja, og jeg har også set meldt mig til parterapi, fordi at der er nogle problemer i mig og Lars' forhold, som simpelthen ikke passer sammen eller fungerer. Så jeg valgte simpelthen at melde mig til her. Og de problemer, det er jo sådan set, at Lars han er jo ekstremt dårlig i sengen, og det fungerer jo slet ikke. Og så kan jeg også komme til at smadre Lars nogle gange, at det kan blive så voldsomt, at han bløder i hele fjeset og skal på skadestuen. Og det kan vi ikke have jo, fordi det sker rigtig tit, måske en 4 gange om ugen. Og jeg har simpelthen ikke tid til at gøre ham på skadestuen, og jeg gider heller ikke bruge benzin på det. Så det er ikke det, der skal slet ikke diskuteres, at der skal komme til parterapi, og det er lige i dag. Det er aldrig for sent, det er aldrig for tidligt, men det er noget, det skal gøres noget ved. Og derfor sætter jeg klik, og jeg melder mig til. Tove melder sig til terapi hos terapeuten Malte, som er speciale i at hjælpe unge og gamle med at få den gnist frem, som mangler i deres forhold. Ja, og jeg har også ikke sagt ja til at hjælpe Tove og Lars, på grund af, at der simpelthen er en manglende gnist i deres forhold, som simpelthen skal fungere. Der er simpelthen en form for streg af cirkel og en gnist. Og den gnist, jamen der er trilliarder og millioner af sædceller, som simpelthen dannes. Og når de to medparter kommer sammen, jamen så danner det simpelthen den gnist, der simpelthen skal være. Og den gnist, det er den gnist, der simpelthen skal være i Tove og Lars' forhold, og det er den, der mangler. Godt. Jamen, goddag, Tove og Lars. Som sagt, I har jo nogle problemer i jeres forhold, som I simpelthen skal have ændret på. Og nogle af de problemer skal jeg jo lige have fået at vide. Så kan I ikke lige starte med at fortælle, hvad det er for nogle problemer, I har? Ja, og første problem, så nu kan du kræfte med det her, Lars. Presser på, men jeg skal da flov, mand. Vi fortsætter. Det der skete, det var, at her i lørdags, der tog Lars tunsalaten fra vores... Det gør jeg aldrig! Hold da kæft, Lars! Rolig! Jeg har sagt, at det er mig, der sagde, at jeg skal også ikke Vi fortsætter kraftedme igen, og jeg håber, at du afmåder mig. Ja, han tog tunsalaten her i lørdags. Nej, helt rolig, vi tog det. Godt. Vi skal videre til UT2, hvor I har nogle klip hjemmefra, som I gerne vil vise mig, og som vi skal se sammen, og måske gøre nogle forbedringer på, og så det synes jeg simpelthen, at vi skal tage et lille kig på. Så hvis vi lige vender hovedet mod fjernsynet her, så tænder jeg lige, og så ser vi de klip der. Jeg tror, det er bedst, hvis vi lige holder en lille pause, hvor vi kan gå på toilettet eller drikke noget vand. Så det synes jeg lige, I skal gøre, hvis vi skal have noget pause. Ja. Jeg tror lige, at smutter på toilettet en gang. Ja, det gør du bare. Oh!